Hej, mit navn er Esben. Folk de kalder mig S. Det her det er mit studie. Vi kalder det The Artillery. Her arbejder vi med nogle af de største artister inden for hiphop og urban. Velkommen til. Beethoven, eller Ludwig van Beethoven, han blev født i 1770 i Tyskland. Det specielle ved Beethoven, og det, som der gav mig virkelig meget respekt for ham, det var, at han var en af de første komponister til at komponere frit ud fra sine egne følelser. Sammen med Mozart er Beethoven nok en af de mest kendte klassiske komponister. Min gæst er Christine Enevold, som er koncertmester for anden violingruppen i Danmarks Underholdningsorkester. Ja, jeg har fået opgaven, at jeg skal prøve at lave noget nyt ud af Beethoven. Hvad er dit forhold til Beethoven? Mit forhold til Beethoven lige nu, det er, at jeg har spillet rigtig meget musik af Beethoven med Danmarks Underholdningsorkester. Så lige nu er det meget Beethovens symfonier. Han har lavet 9 symfonier. Ja. Og dem har vi spillet for nylig alle 9 på en weekend. Er du træt af dem så? Nej. Okay, det er ret vildt, at jeg ikke er træt af dem. Nej, jeg bliver faktisk ikke træt af dem. Ja. Lad mig lige spille noget af originalstykket her. Jeg hopper lige ind i det, fordi det er jo som så meget andet klassisk musik, er det mega langt stykke musik det her. Så jeg hopper bare lige ind i den her omkring. Indtil videre havde man komponeret musik til de rige og de adelige ud fra deres krav som bestillingsopgaver. Men Beethoven, han skrev ud fra sine følelser og malede sig selv som person gennem sin musik. Det var nok også derfor, at han kunne blive ved med at skrive, selvom han blev døv senere hen. Og det med at tage udgangspunkt i sig selv og skrive ud for det, det er jo det, som de fleste kunstnere gør nu til dags. Eller i hvert fald de kunstnere, jeg respekterer mest. Smukt. Man får næsten lyst til at lave fotomunden, som vi kalder det her i studiet. Den der, når man lytter til den. Du kan ikke lade være med. Men du spiller simpelthen på det her. Jeg spiller på det her, og du har valgt det fedeste sted i den sats. Fedt! Ja, for du graver det lige ind midt i satsen. Ja, jamen det, ja. Jamen det spiller rigtig godt. Men okay, så lad mig lige høre noget. Laver I nogensinde fejl? Vi laver masser af fejl. Jeg må indrømme det. Ja. Okay. Ja. Jamen, det er bare fordi, det lyder altid, når man hører det, men det er også, der er mange instrumenter, som der spiller sammen. Ja. Så. Jamen, vi er nok ret, sådan, vi er ret optaget af at spille ret perfekt, men altså, hvis man lige sådan rammer lidt forkert, eller altså, man er sådan ekspert i lige at trække sig væk og ind igen, det vigtigste er jo udtrykket i det her. Nu bliver jeg da helt spændt over, hvad du tænker om det, som jeg har lavet, fordi jeg har faktisk været inde og udlægge det lidt, tænker jeg. Så, men jeg er meget spændt på at spille det for dig, ja, til gengæld. Det. Så det er lidt uorthodox, men skal vi prøve at høre det? Altså man kan jo sige, når beatet egentlig går i gang, så er det ikke fordi, at der er så meget efterladte af symfonien. Hvad tænker du? Det er samtidig på en måde, altså det er fedt, fordi det er egentlig den følelse, man har, når man spiller det, selvom det er helt klassisk, så har man også bare det der beat. Man har det faktisk inden i sig. Det jeg tænker, hvor du kan komme ind og hjælpe mig, det er, at jeg vil gerne bringe noget fra originalen ind over det.
Men problemet var lidt, at det stykke, som jeg havde valgt, der var der for mange instrumenter på. Ja. Og jeg var sådan meget forelsket i violinrollen, men der var simpelthen hele orkestret på. Så det jeg har gjort, det er, at jeg har filtreret det ned. Du kan lige høre, og det lyder sådan her. Ja, det kommer her. Er du med på, hvad det er for et stykke fra den? Ja, for det er melodien, der hele tiden... Ja, det er den langstrakte melodi, der... Ja, lige præcis. Lad os prøve at lave den stemme der. Det er jo, jeg har transponeret det, så vi har lige fået skrevet nogle noder her på det. Nu bliver jeg lige nødt til at høre. Hvor gammel er den violin der? Jeg har hørt rygter om, den var gammel. Den er sådan fra 1700-tallet. Den er 300 år gammel. Seriøst? Åh, vildt nok alligevel. Jeg er klar på at høre noget 300 år gammel violin. Skal vi gøre det? Det lyder simpelthen dejligt, det der. Det er godt. Det er mega fedt. Skal vi prøve at lave den anden stemme, som, som der står der? Ja. Jeg tror, sådan ligesom du lavede den anden, hvor der du kører lidt begge oktaver, men skifter lidt. Det tror jeg, det er en god idé. Så altså, det jeg gør nu, det er, at jeg har taget alle dine takes, og så har jeg egentlig bare lagt dem oven i hinanden, sådan som om, at du var hele orkestret. Og så tror jeg lige, jeg smider lige noget rum på og ser, hvordan at det lyder. Jamen altså, jeg tror, vi er kommet til der, hvor der, jeg synes, vi skal prøve at sammenligne originalstykket med mit uden dig på, og så med dig på. Skal vi gøre det? Men så brugte jeg også det stykke, som der var herover, der lød sådan her. Så hvordan mit det lød. Med dig på her. Ja, det er sgu da en banger. Sejt. Fedt. Jamen, det er mega fedt. Ja. Du gør ligesom Beethoven egentlig, ikke? Fordi at, nu har jeg spillet ret meget Beethoven her i år, fordi han er jubilæum. Men altså det med bare at tage sådan, Beethoven tog også tit sådan en lille tema, og så bare kørt igen og igen, og i alle mulige afskygninger. Og det er egentlig, jo lidt det, du også gør, at tage sådan en melodi. Altså, ja. Mere og mere, det er vildt fed stemning. Mange tak. Jamen, det tror jeg simpelthen, det var det. Jeg tænker, jeg mixer lige lidt videre på det her, og så sender jeg den ud i verden og ser, om der er nogen, der gider at lege med os. Så vi kan lave nogle dollars. Der er penge i det. Jo, det er der jo. Så, men hey, jamen, tusind tak, fordi at du ville komme med og tak spille. Tak, det var rigtig sjovt. Rigtig hyggeligt. Ja, og tak, fordi I gad at kigge med. Vi ses.